glæder mig til at spille New World hele dagen. Var sådan, ej, hvor er det godt nok ærgerligt, at jeg bare ikke kan spille med yndlingsspil New World i dag. Puha. Ej, det er løgnet der. Hvor langt er du med den nede i kælderen? Kom, mand. Vi er død. Jamen, var du ikke nede i kælderen med en? Jo, jeg nåede kun at engang at heal mig selv færdig, inden han stod nede ved mig og sagde hej. Nej, han stod begyndt at skæ... Hvad? What? Han nåede han ikke at se, du gik derind. Hvordan så han mig ikke? Alting lækker lige nu. Alting lækker lige nu. Det er lige sådan en Inception-verden. Hvad fuck sker der? Og vi holder stille. Ja. Nej, det gør du ikke her. Hvad hvis jeg bare går ud af bilen? Hvor er hvad? Så kom du så... Gik du bare ud og forsvandt. Det forsvandt bilen også bare. Jeg kan bare lade være med at have fuld bag. Hvor? Jeg døde mig på. Nej, det er løgn. Du døde ikke vel? Det er jo alt vores loot. Nå, men. Du kan komme tilbage og tage det, kan du ikke? Jamen, jeg kommer. Oh my fuck. Der var lige alt, hvad vi havde. Nice. Okay, det gør vi ikke så. 100.000. Det gør vi ikke så. Det er bare blevet ramt kanten, mor. Jamen, så dør jeg ganske mye, så skal vi forfra. Jamen, jeg dør ikke igen. Det er jo, du gør. Hvis du dør igen, du gør. Men jeg døde! Nej! Men hvad? Så kan man jo ikke gøre det. Da jeg sagde, så er det cool, så tænker jeg, okay, ja. Nej, hvad gør jeg nu? Skal jeg bare... Men, what the fuck? I mean, for at vide. Nej, jeg dør nu. Jeg dør jo. Nej. Okay, dør jeg ikke. Prøv at gå ud over. Bare sådan. Jo, men du... Damn. Okay. Nå, så er det forfra igen. Okay, men vi ved godt, hvad vi kan, og hvad vi ikke kan nu. Det er bare det jordisk. Prøv at gå op ud. Ej, du er ikke så godt herovre. Så du er bare ikke... Fuck, we retards. Jamen, der er ikke så langt, jeg troede, fordi jeg døde fra. Jeg troede, der bliver ramt sten der. Prøv at bud over. Nej, du dør ikke. Og så dør jeg bare. Og så har du spiderhavl. Spiderhavl. Fuck. Og skal jeg spiderhavl? Jeg skal spiderhavl. Hvor kom det fra? Jeg vil legit lige lyst til spiderhavl. Hey Delle. Jeg kan blive. Hey Delle. Hvad? Har du nogensinde døjet med sådan noget med, at hvis du ikke har været badet i lang tid, så svider man? Hvad? Jeg har hørt, det er et meget sjældent sygdom. Du skal jo sige ja. Nå, ja, ja. Så vask dig. Jeg kunne synes godt overveje at finde en ny måde at sætte min PC på. Jeg begynder at blive lidt træt af at sidde sådan her. Det er mærkeligt, jeg kan slet ikke huske på dig. Tag hjem og spil Minecraft med Mikkel, sagde han. Det bliver sjovt, sagde han. Hvad? Det var ligesom om i Minecraft. Kan ikke tage mig en chok, da jeg slog ned i bordet og hoppede sådan. Det er kæmpe blik. Gør din også. Klip! Klip! De har spurgt en ny gulv. Det er så typisk at ende det spil før. Der havde jeg lige været ude og samle 120 stik. Hvad skete der der? Hvad? Hvad fucking æsel? Gud, den kister! What the fuck? Så døde vi herude. Så er der godnatsang. Altså, okay. Jamen det er blevet fucking svært. Ja. Det var lige så snart den hørte... Floppet!
Joik! Blup! Wanna pay taxes? Huh? Ej, ad. I'm your worst nightmare! Oh my god. Morten! Huh? Nej, hvad var det nu, hun hed? Nå, nevermind. Fænder jeg nok ud af. Betty White? What? Huh? What the fuck is wrong with your body, girl? Du er bare consumed af fucking væggen. Men hvad? Basement? Hvad? Er hun i kælderen? Huh? Men hun sagde kitchen først. Why are you lying to me? Why are you lying to me? Nå. Oh nej, Ronald, er du okay? Hvor er jeg henne? Jeg er helt... Jeg skider lige i bukserne! Oh my god! Hvorhen var det? Oh my god! Hold kæft, hvor er det ulækkert! Oh my god! Hold kæft, hvor er det ulækkert! Hvad nu? Jeg kiggede ned på skærmen også. Jeg kiggede på skærmen, ikke? På kameraet. Og lige foran kameraet, der spurgte den bare i hovedet på mig. Fy for helvede. Are you here? Are you here? Are you here?